Goddag, jeg hedder Jansson, og jeg søger en kæreste mellem 25 og 50 år, tror jeg. Hvis I tror, jeg er et dumt svin, så har I fandme ret. Jeg er et mega dumt svin. Fuck, jeg hedder Anders. Hvad så der, mand? Det er fucking Kisse Torben, a.k.a. Torben i hvert fald. Salam alaikum. Jeg hedder Ibrahim. Hvis jeg ringer til mig, så hænger mig. Jeg er helt vild med damer, med sex, numser, jakken. Fuck. Jeg er sådan en type, folk bare elsker, du ved, nede fra fucking Holstebro af, HH, you know. Hun har været ekstremt, som min mor, hun får mig med til at lave sådan en weed-film. Jeg vil bare sige, hvis der er nogen derude, der føler, at Justin Bieber, han spiller bare en smule op, så er det fandme mig, I skal ringe til. For jeg kan ordne det. Det er mig, der kan få styr på de sager, Justin Bieber, han starter. Jeg ser mig selv lidt som en innovator. Jeg har en forretning nede på Christiania, hvor jeg sælger brugt lertøj og lerredskaber. Det er nemlig det er sådan lidt twistet i det. Og så er en kvinde, der kan lave mad. Og kold, hvad hun ellers kan. Og jeg pisser på kortet. Ibrahim, du er bysse. Ibrahim er nemlig sprunget ud. Jeg syger drengegruppe, drengebørn mellem 18 og 28 år. Jeg laver masser af damer, og Torben skulle også lige på nettet. Fucking klar på cyberpussy. Cyberpussy. Hvad så? Måske fyre en joke af til dine patter, de der vidste. Ja, eller et eller andet, du ved. Ja. Man kunne slå sig selv ihjel bare ved at stikke hånd ned i gryde, mens man koger palmin. Så bare sådan langsomt op fra hånden af, og så tisser huet helt væk, og så er du død. Skal have noget liv. Fuck. Lige tag røven der. Fucking up. Fuck. Den eneste en. Det er sgu egentlig det, jeg gerne vil. Så jeg søger dig, der vil holde om mig. Mærke hinanden. Hammer Sutra. Følge den indre harmoni. Du kunne tage småsten fra gårdsplads og bare sluge. Jeg har været på et år i rigtig mange år nu. Bysebar, men når jeg går på bysebar, så finder jeg ikke rigtig de typer, jeg gerne vil have. I var derhen ved han er rigtig mand over på bryst. Steven Seagal. Han er rigtig dejlig. Nu er jeg bare totalt klar på at finde en kæreste. Eller, det ved jeg ikke om jeg er, altså jeg får masser af fisse, så det er jo ikke fordi jeg har brug for en kæreste. Totalt fed fyr, fissetorp, hørte på mit navn, men jeg laver så mange damer. Jeg er sådan en god dreng. Hende holde om. Gang imellem. Hvis du tænker, at Jansson, han lige noget for dig, så du tage kontakt mig. Det gør du ved at gå ned til Hugo på Christiania Børnehave. Han er pædagog, gammel hund, kender ham på rotterhalerne. En pæn skægvækst, grålig skær i og en sådan lidt frustreret. Hvilket dreng, så ses vi bare. Ja, det var Jansson fra Christianshavn, 28 år, frisk fyr, gråt i fred, peace og harmony, unity, one love, vi ses derude.